Frida, værsgo. Dygtig. Hvad var slut? Slut. Gå hen og læg dig. Eller gå nu. Siger noget. Dygtig. Flot. Super. Siger noget. Slut. Gå hen og læg dig. Siger noget. Gå nu. Frida. Dygtig Frida! Super! Ej, hvor var det flot. Dygtig. Slut. Frida, slut. Gå så med jer. Siger der. Siger der. Vincent. Vincent. Værsgo. Ja. Vincent. Ja, dygtig. Ja. Dygtig. Ja! Super! Det skal vi lige prøve en gang til. Værsgo, Vincent. Ja, super! Dygtig!